Vores islandske venner skal til en tur til Kroatien her i VM-kvalifikationen, og det er jo en, en kamp, hvor der måske er en kommende VM-kvalifikationsplads på spil. I hvert fald to af de hold, som er favoritter til at ende med at komme videre mod Rusland. Men en svær kamp for islændingene? Ja, altså jeg har fidus til, at Kroatien er for stor en mundfuld for dem. Altså Island, det er en kamp, der ligger okay til dem, men Island er uden Finnbog og sådan. Jeg har lidt svært ved at se, hvor målene skal komme fra Island. Altså, lad ikke helt statistikken sagt. Island, det er faktisk meget sjovt. De har vundet deres hjemmekampe og spillet uafgjort ude. Omvendt kroaterne, de har vundet deres udekampe og spillet uafgjort hjemme. Jamen, det kan være, fordi der ikke er nogen tilskuere, når de spiller hjemme. det er der jo heller ikke her. Okay. Altså, jeg synes bare, det kroatiske hold har rigtig, rigtig høj klasse. Modric, Rakitic, fremme Mandzukic. Og så har de faktisk meget godt tag på Island. Altså, det er som om, at kroaterne har knækket den der islandske kode. Ja, fordi vi kan benchmark den op imod de spillede playoff-kampe. Og der endte det 0-0 ude, og Kroatien vandt 2-0 hjemme. Og det var endda, efter at have fået Mandzukic smidt ud efter en halv time. Så det var en kamp, der virkelig betød noget, men det betyder også, at jeg tror ikke, vi skal sætte næsen op efter sådan et mål, okay, her. Nej. Men så skal vi finde nogle spil, drenge. Det er derfor, vi er her. Ja, jeg siger Asian-Kroatien minus 1. Jeg tror, Kroatien vinder, og har de så en god dag, falder islændingene bare en lille bitte smule niveau, så kan det godt blive en lidt større sejr til kroaterne. Ja, jeg har lært noget af Per igennem de her tid, vi har stået her i studiet, nemlig et såkaldt værdispil. Jeg synes altså, der er rigtig, rigtig fint værdi i et kryds. Jeg spiller ikke særlig meget på det, men altså 4,5. På et uafgjort, som du siger, det bliver for tomme tribuner, og det tror jeg er en lille fordel til gæsterne fra Island. Og som sagt, de har altså allerede noteret sig to uafgjorte kampe på udebane her i kvalen, og kroaterne har ikke formået at vinde hjemme endnu. Jeg er med på, at de er favoritter, men 4,5, det synes jeg er for godt betalt. Ja, det kan jeg godt forstå, og jeg vil også være på jagt efter det der handicap-spil, men I står begge to og siger sådan nogle kloge ting, så nu lægger I begge de kloge ting sammen, for jeg tror også mest på Kroatien, også selvom det er en kamp for tomme tribuner, og vi ved, hvor fantastisk det er at sidde og se på. Jeg kan finde et handicap-kryds, for jeg tror mest på kroaterne, men jeg tror, de kommer til at slide for det. Jeg tror, islændingen vil sælge sig selv så dyrt som overhovedet muligt. Så et handicap-kryds, altså at Kroatien vinder med præcist et mål. Nej, lidt uenighed om, men enighed i hvert fald om, at det bliver en spændende kamp, hvor islændingen får lov at slås med alt, hvad de har lært. Det har vi også set, hvordan de gør, og hvad de kan med det, når de altså skal en tur til Island. I formentlig en meget vigtig kamp i forhold til den samlede kvalifikationsgruppe, når vi altså skal kigge frem og gå videre mod VM i Rusland.